Men så allesammen, velkommen tilbage. Jeg håber, at I som altid har det pisse fedt. I dag der skal jeg lave en video, som er lavet i samarbejde med Desenio. Og det betyder altså, at jeg skal lave mit nye sov. Jeg skal lave en ny roomtour med mit soveværelse i hvert fald. Fordi jeg har rykket rundt på kontor og soveværelse. Nu har jeg sådan mit eget værelse, nu hvor jeg bor her alene. Og den har jeg valgt at lave i samarbejde med Desenio, fordi jeg har sådan en helt plakat væk. Og nogle andre plakater og sådan noget, jeg kan vise jer så. Yeah. Inden vi lige går til selve sådan roomturen, så har jeg lige tænkt mig at vise jer her. Når I modtager fra Desenio, så får I det i sådan et her rør. Det vil være sygt nice, men så er plakaterne så hernede i. Nu har jeg pakket dem ud, fordi jeg har filmet den del, hvor jeg sådan viser, hvordan man gør. Og det kan I se nu, fordi når man så får sine plakater og rammer og bla bla, er det super super nemt. Du skal bare lige skære plastikken af og have pappet af og sådan noget. Og så sætter du ellers bare dit billede i rammen, and that's it. Og det var faktisk den sidste sådan ramme, jeg manglede at få op på min plakatvæg. Sidste ting inden turen er, at I får en rabatkode, som giver 25%. Den er AstroOs med store fede blokbogstaver. Den gælder bare ikke på de rammer og plakater, der hedder sådan handpicked eller sådan collaboration plakater og sådan noget. Godt, så det var det, jeg ville sige inden turen, og nu synes jeg, I skal se min nye soveværelse. Jeg glæder mig sygt meget, jeg blev virkelig glad for det. Nu står jeg altså i mit nye soveværelse, og det første jeg ser er min seng. Den er bare fra IKEA, det er mit sengetøj også. Og på et eller andet tidspunkt, så vil jeg gerne have neon skilt op her, som jeg faktisk har købt. Som er totalt været svært, at vi ikke har fået hængt der. Og hernede har jeg min natbord. Det er det samme, som jeg altid har haft, også i det gamle soveværelse. Det er fra Werner Panton. Og så er der min højt elskede vindueskarm med planter, og min søde lampe, som hedder Mr. Watson. Jeg indsætter lige close-up af det, fordi der er mega overbølt lys lige nu, hvis min mor hun pegede kameraet derhen. Så ja, det er i hvert fald sådan det første, man ser, når man kommer ind. Så står vi ved min højt elskede væg. Det kan godt være, at jeg kan huske den fra min kontor-roomtour faktisk, fordi der havde jeg den stadig. Men jeg tænkte sådan, hvorfor skulle jeg ikke beholde den? Fordi den er mega fed, og der har jeg alle mine plakater fra Desenio. Det er forskellige størrelser, men jeg skal nok linke til det hele nede i beskrivelsesboksen. Og nedenunder, der har jeg en bænk, som er fra Jysk, faktisk vildt fed bænk. Det eneste, jeg har snakket med min mor, er, at vi skal sådan have farvet benene en anden træfarve. Herover der har jeg et spejl fra IKEA og en dejlig monstera blokkerplante, som man jo kalder dem, som er fra Plantorama, mener jeg. Under bænken, der har jeg et tæppe, som giver sådan lidt boheme-hygge-agtigt. Jeg synes, det er ret nice. Men ja, det er i hvert fald sådan den her væg og den del af værelset. Det her, det er så foran min seng, der har jeg endelig fået en mega, mega, mega fed kommode, som er fra Nordal, som er sådan noget jern. Mega, mega, mega fed, og der har jeg make-up. Halløjsa. Det kan være, at jeg kan lave en make-up samling en dag. Og så har jeg noget kameraudstyr og sådan noget. Og her står min iMac, som jeg spiller Sims på, og som jeg redigerer på. Og ellers har jeg endnu en plakat her fra Desenio. Og nede på gulvet ved siden af, der har jeg også nogle plakater. Jeg synes, det giver sådan en mega fed effekt, når man har plakater stående på gulvet. Og selvfølgelig har jeg jo endnu en plante. Jeg tror, det er sådan noget, hedder det ikke et fint træ? Fintræ eller fikus. Fikus. Ja, ja. Så det sidste jeg har her på min dør, der har jeg sådan en knagehaløjse fra IKEA, som jeg er mega fan af. Jeg har dem også på badeværelset og inde på mit kontor, hvor jeg bare lige kan have tøj hængende og bælter og en taske. Og bag ved min dør, der har jeg faktisk alle mine filmruller, som vi har vælt. Det er de filmruller, jeg bruger sådan til baggrunden og sådan noget. De hænger lidt, eller står lidt rodet, men det er også meget Astrid-agtigt, så det er fint. Det var altså det for min nye soveværelses-roomtour. Som sagt får I jo en rabatkode, jeg vil også skrive det ned i beskrivelsen, men det er altså Astrid Olsen med store fede blokbogstaver. Så tusind tak, fordi I har set med. Lad mig endelig vide, hvad I synes om min nye soveværelse, og om det måske gav jer noget inspiration til jeres eget værelse. Og så håber jeg bare, at vi ses i min næste video. Så indtil vi ses næste gang, så håber jeg selvfølgelig, at I får det pisse fedt. Hej!